Velkommen tilbage til endnu en video. Det her, det er ikke løbeturen, vi er ude på nu. Jeg er på vej over til FIF, men nu er jeg lige på vej op til Kirstine. Hun gik lige lidt før mig. Men vi skal ud på en... Ja, det er jo så en lørdagstur det her, så det er en længere tur. Men nu er jeg lige op til Kirstine, og så... jeg ved, hvor langt hun er kommet. Shit! Jeg har været langsom. Nu går vi lige og spiser en... jeg har spist en Pure Power Energy Snack. Vi sov jo længe, fordi det var vores eneste dag, hvor vi kunne sove længe uden en alarm på sådan en vis. Men det betyder så også, at vi ikke har fået morgenmad, så en bar er altid god lige her med på farten. Og Kirstine skal faktisk nogenlunde samme vej, som vi skal. Vi skal en tur op til Damhusøen, Ullerløvs Mose der. Og så løber vi ellers bare rundt. Der skulle gerne være 19 for os. 16 på Kirstine. Så er vi kommet over, og det ligner ikke, at corona har... Der kommer en løbende mere der. Det ligner ikke, at corona har skræmt alle væk. Og selvfølgelig så tager vi selvfølgelig også vores forholdsregler med at prøve at holde 2 meters afstand, og vi er heller ikke så mange på holdene. Så vi følger selvfølgelig retningslinjerne, men det er da dejligt, at vi kan komme ud og løbe alligevel. 2 minutter, så ser vi, om der ikke lige kommer nogle flere, og hvis ikke, så... Master, husk venligst kortlæser. Nå ja, det er rigtigt. Det er godt, Peter, han lige spurgte. Jeg vil love at tage sådan en kamera og kortlæser med til hans billeder. Så det må jeg lige huske. Jeg skriver det lige i mine noter. Men lige om lidt, så løber vi afsted. God tur! God tur! Så er vi kommet ned til Damhusengen. Det var det, den hed. Jeg lavede lige en optagelse før, det gik ikke helt så godt. Og vi lægger simpelthen som rosinerne i pølsen. Pigerne har taget føringen op og ligger og presser tempoet en lille smule. Men så ser vi, om de kan holde det. Vi er konservative hernede bag. Men nu er vi kommet små 2 kilometer ud af. Jeg fik ikke lige sagt det, men Kirstine er jo sådan set med, fordi at de var en på hold 2. Så for anden gang i træk har vi lørdagen her. Og vi er blevet slået sammen, så nu løber de her. Der. Man kan næsten ikke se dem, men de løber derop. Jeg har godt nok fået dannet mig en bagtrop. Mit pulsbælte gik op, så jeg måtte lige stoppe og klikke det på igen. Det er lidt besværligt. Så skal man jo trøjen op af bukserne, bæltetasken ned. Trøjen op, luk det, og så skal det hele på plads igen. Men jeg tror, det er fordi, jeg ikke har spændt det hårdt nok. Det er lidt løs, så det kan godt hoppe ud af den der klik, den sidder i. Men vi er tilbage igen. Får jeg også lidt fart. Så er vi ved at være færdige. Vi er Flintholm ligger lige dernede. Så nu mangler vi 1,5 eller sådan noget. Så mangler vi lige... Så jeg tror, vi mangler 2 kilometer alt i alt, og så er vi hjemme. Vi har løbet lidt stærkere, end vi skulle, men det er også klart, når Pernille, som går lige der, hun løber meget hurtigt. Så det er nok sønderen for at fare den lidt op, men det er fint nok, altså det er, jeg brokker mig. Men jeg tænker, at vi lige laver en status, når vi står bare og smiler. Vi laver lige en status, når vi kommer tilbage til FIF igen. Så kom vi hjem, og Kirstine kommer nok lige om 1 sekund ind ad døren, der er der. Og der kommer også lige et billede. Der kom den. Det blev til... jeg har talt det i højtalen. Det blev til 16, et eller andet. Jeg smider også lige et billede. Men som sagt, så løb vi lige lidt hurtigere. Men pulsen, den lå jo fint. Det er lidt langsommere end mit eget tempo. Men det er jo også en af de, der er... En af det, der er de helt store fordele ved at komme over i FIF. Det er, jeg får i hvert fald lidt 2% til at løbe lidt langsommere. Og det her, det var altså vejret. En lille smule vind, men vi løb lidt i læ, og så blev det sådan set meget godt. Det er lidt overskyet og regner en lille bit smule. Men lidt regn, det er jo med til at køle kroppen. Så nu skal vi bade, have noget morgenmad, og så skal Kirstine cykle 2 timer på et tidspunkt. Godt, det gør mig. Men uanset hvad, så tusind tak, fordi I så med. Og husk selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi... Jeg ved, hvornår det er. Mandag? Ej.